Godt. Her er der flere forskellige ting. Egentlig så kører det meget godt til at starte med her, synes jeg. Eller det gør det langt hen ad vejen. Men der er forskellige ting, som man kan overveje. Måske de her trioler i en 2-beat bass, så vil det være bedre og måske gøre noget andet, eller i hvert fald gå med på trommen. Også i forhold til det lift, der ligger her, der bliver det her måske en lille bitte smule underligt. Men ja, det er ikke det store. Vi kan se, der er meget fin trinvis bas til de forskellige ting. Og man går også med på trommerne her på nogle udvalgte lift. Det er fint nok, når man har lange nodeværdier, at man ligesom siger, wow, sweet. Men når vi kommer ned i sådan nogle små nodeværdier som 8. del, så er det ikke så smart at have forskellige tekstfordeling, fordi så forstyrrer det ligesom, at kodet kommer til at forstyrre leaden sådan tekstmæssigt. Det bliver svært for lytteren at høre, hvad der bliver sunget. Så når der bliver sunget cha oven i ri og ry oven i pi, så vil der altså være noget forvirring her. Det man kan gøre, det er at lave de her meget lange I was, os. Her bliver der så sunget all right, og det er det samme som der bliver sunget herop, så der er det ok, og was kan jo godt måske lige på en fjerdedel glide ind under det her, men ellers skal man altså sørge for at have rigtig lange nodeværdier under, hvis man vil lave det her trick med at have en anden tekst end leaden i sit kor, så skal man altså have lange nodeværdier. Så det er rigtig, rigtig vigtigt, at man sørger for det. Yes. Så sørg for det. Så er der sådan nogle ord som la da, synes jeg ikke rigtig hører hjemme. Man kan du er bare eller et eller andet i den stil, sådan lidt mere jazzet ord, men la da er, synes jeg sådan ikke rigtig passer til, så der vil jeg finde på noget andet. Og igen her, Until You Came, der har vi også igen den her, sådan det bliver lidt mere forvirrende, fordi at det er 8. del vi kører på, så der vil jeg ikke anbefale at lave en forskellig tekst, så bare køre med på den tekst her. Så bliver der rigtig flot lidt op til B-stykket her, B-stykket, og man kommer med på et lift her til på trommer og det hele. Man kan måske overveje, at man skulle køre med på den her rytmiske idé, og så lave trioler her, det er sådan set fint nok, men så gå med på den rytmiske idé, der ligesom er i koret her, i stedet for at lave trioler hernede. Det tror jeg vil overveje. Det der så straks er meget, eller ikke er så godt, det er, at vi her, for det første vil vi gerne bevæge os trinvis, hvis det kan lade sig gøre. Og her der har vi, ja, og så det her sådan op og ned i bassen, det er ikke så godt. Vi vil helst bare gå en vej. Sådan alt for meget sådan drejetoner her, som det jo hedder, det synes vi egentlig ikke så godt om. Og så kommer der her, jeg tror der er lavet en fejl, fordi det her burde jo være et H, ikke? Så det burde faktisk være hernede. Det er et H, der er udtydet heroppe, og jeg tror man er kommet til at tænke, at det var G-nøglen, og det er altså en typisk fejl, så det skal man virkelig tjekke efter, også når man sidder og retter sin opgave efterfølgende. Så det skulle nok have været et H, og så kommer der et C herhen på E'et, hvilket også er underligt, så det skal man altså sørge for at tjekke igennem, at den her bas, den er ok. Der skal vi helt herop, og der kunne man så måske gå herop, sådan der. Det der også kan være rigtig smart, det er, at man laver 4-beat bass i takten, før at man starter selve B-stykket, fordi så viser både bass og trommerne ligesom, at nu sker der noget andet. Så start I bare takten før med 4-beat også. Det vil være en rigtig god idé.
Og så er der noget her, som heller ikke er sådan vanvittigt godt, fordi I kan se, når der er meget høje spring i melodien, så skal man altså være opmærksom på det her med drop 2. Og her kan det klart betale sig at lave et drop 2, fordi springene er alt for store. Melodien kan man jo ikke gøre noget ved, den er jo kopieret heroppe fra. Og så her, der er der lavet noget omvending på en eller anden måde, men det er i hvert fald ikke den samme tone som den her, så det er sådan en eller anden form for flydekor, eller rytmiske medstemmer, eller noget af den stil. Og så her går vi over på blocksats, men sørg altså for at få lavet det her drop 2, det der med, at vi ligesom tager den anden øverste tone og sætter hernede, skal vi se her, der, bum, og her, og så tager vi den øverste tone her og prøver op her. Nu har jeg ikke engang tjekket, om akkorden er lavet rigtigt, men det håber vi. Sådan der. Og så kan vi slette den der, og slette den der. Og så får vi altså en meget pænere stemmeføring. Alt den bliver meget nemmere at synge, end at den skal springe op og ned. Så sørg lige for, når der kommer de her store spring, at I får lavet et drop 2. Og det samme gælder her. Så når der er virkelig høje toner i leaden, for eksempel også her, der vil jeg helt klart også lave drop 2. Og her der er også sket noget andet her. Der er jo, det skulle egentlig have været tæt stemmeføring, men I kan se, at når de her toner ligger højt, så skal de her toner også ligge højt. Og de skal faktisk ligge helt deroppe. Det her det er jo vores C, D, E, Fis, og så må vores A ligge her omkring C, E, G, A, ja her. Så de kommer faktisk til at ligge så højt heroppe. Så man skal tænke, når det her ligger højt, så skal de her også ligge højt. Og her skal man helt klart også lave et drop 2, og det skal man måske køre hele vejen, fordi at stemmerne ligger så højt. Så lav bare drop 2 hele vejen her, med samme teknik, jeg lige har vist. Yes. Så det er det. Så husk at lave det her drop 2, og husk, at hvis de her stemmer ligger højt, så ved man også, at tenor og bas højst sandsynligt vil ligge over, eller de vil ligge over på bilinjerne her, over systemet, over F0-systemet. Så det er så vigtigt at huske. Husk, man aldrig nogensinde må gå under det E, der ligger her. Det er det E, det er det absolut laveste. I må aldrig gå her ned under. Det tæller virkelig meget ned. Så aldrig ned under E'et. Aldrig ned under E'et. Så ikke ned og tage noget af det her, det må man lægge højere op, så må man lægge det deroppe. Der. Her der har vi en af de ting, der ofte sker, og det er, at når vi får en tone, der ikke hører hjemme i tonearten, vi er i noget F-dur, og D, den er ret lang, hvis vi kigger på vores kvintcirkel, så er den ret lang fra en F. Og akkorderne er udtydet fuldstændig korrekt, men hernede i bassen, der glemmer vi ligesom, vi har et D til et F her, men tertene, den hedder sådan set et Fis. Så der tror jeg vil anbefale, at man gør således her, så man får sit Fis op til G'et her. Så det var en ting. Ja, den vil bare lige være, så skal de se hernede. Yes, så hernede, der har vi sådan en nedgang her, så vi har noget F til noget E, og så kommer der et A her, og vi skal op til D. Og her, der kunne det faktisk være OK og springe til tertsen i akkorden. Det er sådan lidt mere avanceret, så hvis man ikke forstår det, så bare luk ørerne, og så spole videre til det næste. Men her kunne man faktisk godt lave sådan en nedgang, og så komme med vores sis her. Fordi så ville vi have ledet tonen op til D. Ja, så her der laver vi lige sådan en gennemgangstone ned til et sis her, og så går vi op til D her, og det er OK, og vi begynder at lave lidt mere bevægelse
før at vi går over til 4-beat. Faktisk vil det være allerfedest, hvis vi kunne lave 4-beat her. Så jeg tror faktisk, jeg vil gøre sådan her. Punkteret og sådan. Så vi har sådan en 4-beat rytme her, samtidig med at der kommer et fill her, fordi så markerer vi ligesom også med bassen, og der kommer noget nyt. Så her vil det være ganske fint at sige F, F, og så ned på E'et og D'et, og så C'et, og så op til D'et. Jeg kan godt lige prøve at se, om I kan høre fra det her sted. Så når der er en naturlig, en naturlig idé i at ligesom at kunne bruge tertsen, så må man gerne bruge den, men ellers så skal vi hovedsageligt bruge vores grundtoner. Så derfor så skal man passe lidt på med det her, ikke? Men vi laver ligesom sådan en vippetone, så vi har det der, og så har vi det der, så vi vipper lige ned, og så går op igen. Så her der kan det have en god idé, men det er altså sådan lidt mere avanceret teknik, at man nogle gange overvejer, at her der vil det fungere godt med tertsen, fordi det bliver sådan en gennemgang. Det kunne også være, at vi var kommet bevæget os hernede fra, og ligesom har sprunget op, og så ligesom kunne lave den her gennemgang, så vil det være ok at bruge tertsen i stedet for grundtonen. Men ellers husk altid at bruge grundtonen. Personen her har også valgt i anden A-stykke at lave en 2-beat bass og en 2-beat tromme. Og der kunne man overveje, om man ligesom i evalueringskriterierne skulle fortsætte med en 4-beat bass og også en 4-beat rytme her, så vi ikke går tilbage til det her. Det er ikke en kæmpe fejl, og man kan sagtens gøre sådan og lave det valg, men det kunne man gøre. Godt, at man her markerer både med bass og med trommer, ligesom underbygger den idé, der er her, i forhold til både melodien og koret, at vi har sådan en bevægelse her. Så det er rigtig, rigtig fint. Yes. Og her har man husket sit kryds for sit F, og det er rigtig fint. Yes. Hvis vi har to forskellige akkorder, hvor den ene er, BB her, og den anden er BB-mol, så kan det være rigtig smart at kigge på tertsen her. Så her der kunne det faktisk være rigtig fint at lige markere, at nu er vi altså i mol i stedet for dur. Og derfor var det måske federe at tage den her ned, så vi ligesom her har dur-tertsen, BB, D. Og det er D her, altså tertsen i BB-dur. Og så går vi til mol-tertsen her, så vi ligesom har den her overgang, og så kan vi sagtens gå videre til noget andet her, og så er der så ikke trinvis bevægelse hernede til F'et, som måske kunne være meget fint, men yes. Men det er i hvert fald sådan, man kan tænke over det, og vi kan godt lige prøve at se, om I kan høre det. Yes, så det er i hvert fald en måde at kunne gøre det på. Altså det andet her, det vil også gå. Det er fint, at man tager tertsen med her og viser, at nu er det lige mol, og så bagefter springer ned på grundtonen her. Man kunne overveje, at man skulle lave en trivialisering her, så vi kunne komme hele vejen herned. Vi kunne vandre lidt. Yes, men det er sådan set det. Ja. Godt. I det her tilfælde, der mangler vi selvfølgelig en tromme. Men det har personen så ikke lige noget. Men vi vil egentlig gerne have trinvis bevægelse ned til vores D her. Og der vil det være ret oplagt, at vi lige siger F, E, D. Det er næsten det nemmeste. Så der er sådan en helt naturlig trinvis bevægelse hernede til vores D, så vi har en tone lige ved siden af den her. Så bliver der sprunget op til et G her, og jeg tror ideen er, at man vil prøve at komme med på det her lift, men ideen når man laver jazzarrangement, det er, at bassen den går ikke rigtig med på liftene. Så der vil det være smartere, at den springer op til ledetonen her.
som D fis, som er et fis, og så går den op på G. Herover har vi en rigtig fin, går vi ned til kvinten, og så kan vi gå trinvist ned til den næste akkordtone. Her springer vi igen ned til en forkert akkordtone, men jeg tror igen, det er det der med, at vi skal være med på liftet, men det skal I altså ikke her. Og der vil det måske være smartere at bare lave en trinvis gennemgang sådan her. Så bassen går altså ikke med på de her lift, der ligger i. Det er dem, der skal lifte, når melodien lifter, det er kun koret. Og en gang imellem kan trommen gå med og markere et særligt vigtigt lift, men de skal altså ikke gå med hver gang. Bassen kan også gå med, hvis det virkelig er et vigtigt lift, kan bassen også nogle gange følge ideen og gå med, men altså generelt så skal bassen holde sig fra at gå med på lift. Det vil sige, at når vi er under D her, så kører vi D hele vejen, så D og så en fis, som er terset i D'et, altså det er alle sammen akkordtoner, der indgår i en D. Så det er det, og så mangler der selvfølgelig noget tekst på koret her, som der også er vigtigt at få med. Og så er der lidt noget spring her. Jeg tror måske bare det er en akkordomlægning ned. Men der er altså en del at kigge på i den her opgave. Godt, her i den sidste del af det her, den her slutning, der vil jeg helt klart gå med bassen, gerne på det her lift. Det gør vi ellers ikke med bassen, men på det her, lige her, det her sted, der vil jeg helt klart gå med bassen, fordi det lyder underligt, at den bare forsvinder. Så der vil jeg helt klart gøre sådan her, længde, punktere den, og så komme med en sådan der, som vi kan med. Jeg skal bare lave en fjerdedel her. Sådan. Så vil det få en helt klar, pænere lyd. Sådan. Men ellers fine ting. Jeg kunne også overveje, det lyder lidt sjovt, at trommen kommer på et slag her, når resten ikke rigtig gør det, så jeg vil helt klart også lifte trommen, så vi slutter ens. Helt klart. Så alle kommer med på liftet her. Og man kan ligesom godt høre det, når man lytter til det. Ja, så den kommer sådan lidt sjovt. Der vil jeg helt klart flytte den her hen. Og lifte den over et eller andet her. Vi bare gøre sådan her. Sådan. Sådan, så slutter alle sammen og ens, og det er rigtig, rigtig fint. Godt, hvis man har sådan en slutning her, så skal man altså sørge for, at man ender samtidig, fordi ellers så kommer det til at lyde sådan lidt underligt, ikke afsluttet. Så her der slutter vi sådan lidt underligt. Vi vil gerne slutte sammen, og der vil jeg foreslå, at man trækker bassen herhen, så man slutter på det lift, der er her, eller også eventuelt dropper det her stykke her, og så bare går med på det lift, der er her. Eventuelt kunne man jo gå med på trommen lige og markere det lift her i hvert fald. Man gør sådan her, et eller andet, sådan, så man ligesom går med på den der, og så laver en eller anden opgang, eller laver noget, der er lidt mere interessant i bassen også, end bare den her opgang, så der er lidt mere bevægelse i bassen, når det nu er afslutningen, og der ikke er noget de andre steder, så nogle flere 8. dele, eller nogle trioler, eller et eller andet, og så sørg for at afslutte sammen, så bas og trommer ligesom slutter samtidig.
Jeg har lige prøvet at lave et eksempel her på, hvad man kunne gøre. Og det er for eksempel, at man sætter nogle flere 8. dele på her, og i hvert fald får dem til at slutte samtidig. Så går jeg med på det lift her, som koret har. Altid en god idé at hjælpe koret her, hvis de har noget her. Man kunne måske også lave noget trivialisering på den her. Hvad gør vi delen ud i 2? Det ved jeg ikke, hvordan man lige gør her. Skal vi lige se her. Så vi sletter den her måske, slet noget, og sådan. Og så også trykker jeg option, så vi sådan, og så kan jeg lige trække, og så kører vi her. Og så vil jeg helt klart også gå med i noget trivialisering her, så jeg laver et oktavspring, og så vandrer jeg hele vejen op her, og det vil jeg så også underbygge her nede i den her. Så skal vi se her. Gør vi det samme hernede på en eller anden måde. Så skriver vi option igen, eller alt, tror jeg man skal holde inde på sådan der. Se det meget. Så vores crashbacken her, og så kan man ligesom lave det sådan her. Så meget aktivitet i bassen her, hvis bass og trommer slutter alene, det vil jeg helt klart gøre. Yes. Så det kunne i hvert fald være en idé, så man laver sådan en vandring op her, og i hvert fald slutter ens underbyg. Hvis man laver nogle trioler her i bassen, så kom bare med på trommerne med det. Det kunne også være, at det bare skulle være et lille trommeslag her. Og måske vi skal være med på vores ride her, sådan der. Sådan. Så det kunne i hvert fald være en idé, så det er en måde at lave sin slutning på, medmindre man vil slutte samtidig med koret. Det kunne man også have gjort her, men det er da sådan set fint at lave sådan en lille hale på med bass og trommer. Men det er i hvert fald en mulighed og en måde at gøre det på. Der er faktisk nogle ret gode idéer i nogle af de her forskellige ting her, men det vi har som kæmpe problem her, det er betoningen. Når du siger doing her, så kan vi se, enten kan vi bare vide, at det er det trykstærke er på do og ikke på ing, fordi det hedder ikke doing, men doing. Så derfor og hvis man er i tvivl om betoningen, kan man bare kigge op på noden her, hvor man kan se do, det ligger på træslaget, og så kommer der et mindre betonet slag her på et overslag, altså må betoningen ligge på do. Det der bliver problemet hernede, det er, at når man lifter et slag, svarer det faktisk til et slag. Det vil sige, det er det mest stærke, man overhovedet har. Det vil sige, at et slag er mere betonet end træslaget. Det vil sige, trykket, når rent musikalt set, vil komme til at ligge på ing i stedet for på do. Og det er ikke særlig smart. Så kommer der et all right her, hvor betoningen ligger på right, som vi også kan se heroppe, hvor man har trukket den over til et slag her, så betoningen ligger på right. Og det er sådan set fint her, hvor vi også har lifter op til træslaget. Så right det svarer til træslaget, og all det svarer til toslaget, og træslaget er trods alt mere betonet end toslaget, så den her fungerer fint. Men altså problemet er på det her doing, og det bliver gjort længere ned, også her for eksempel.
Do ing har vi igen samme problem, at der er de så lige betonet, men det er stadig noget rod, fordi vi vil egentlig gerne have inget her på en mere sådan tryksvag nodeværdi, eller slag her, ikke? Så vi ikke har det på et slag. Så det skal man altså bare lige være opmærksom på, når man har sådan nogle 2 ord her, og hvis man bliver i tvivl, så kig op i lead stemme og se, hvor falder betoningen. Der kan vi også se, at vi har noget cherry her, og der kan vi også se, kigger vi bare herop og ser, at vi har betoningen på cherry, det svarer til 1-slaget, og så ry, det kommer på 2-slaget, det vil sige, det 1-slaget er højere end ry, og derfor har vi det på cherry, altså på den første stavelse. Og det kan man kigge mange forskellige steder hen. Until, der kan vi så se, at vi har betoningen på til som den stærkeste. Så det skal man altså lige tjekke efter, og nogle gange så kan det være, at leadstemmen går lidt mod hvad der er normalt, men så følg dog leadstemmen som grundregel. Følg altid, hvad de gør heroppe, hvor ligger betoningen her. Og det er simpelthen bare at se, det er et træslag, og det er et overslag, den her er mere betonet, den her, altså skal vi også i koret have en større betoning på do end på ing. På alright, der kan man se her, at leadstemmen markerer right, når vi lifter, så svarer det faktisk til et slag, så right er mere betonet end all, og det skal vi altså så også gøre nede, som blev gjort korrekt her, nede i koret. Så man skal ligesom følge de betoningsmønstre, der er i leaden, skal man også følge nede i koret. Så der er betoningsfejl simpelthen her. Så det skal man lave godt. Her, hvis der er et lift lige før, at vi går over i B-stykket her, så vil jeg sørge for, nu skal vi tjekke, det er B, det er B-stykket her. Ja, vi er tilbage til A-stykket. Hvis der er et lift lige før, at vi går til A-stykket, så vil jeg helt klart komme med på, gå med på trommen på det. Men i det her tilfælde, hvor vi ligesom siger but when, og der kommer en markering på when, der tror jeg vil gøre det omvendt, og så må man altså lige, det fill man har fundet, det må man lige sådan redigere lidt, så det passer, og så hellere have, et stort tromslag måske her, på but when, altså lige på when, og et crashbækken. Det tror jeg vil være bedre. But when, yes. Så starter den ligesom lidt bedre, end hvis vi gør det, som det var før. Her. Så lyder det bare lidt flat, at det kommer lige på but, i stedet på det vigtige ord when. Ja, så jeg håber, I kan høre forskellen. Så der vil jeg altså lige redigere mit lift lidt, og så simpelthen sætte crash her. Men hvis det her nu havde været et lift, så er det noget helt andet, fordi så er det smart nok at komme med på det her 4-årslag. Men ellers så, hvis der er ord lige her sådan i starten, så vil jeg helt klart gå med på det her. Og det er jo selvfølgelig koret, der gør det, men det er lige meget. Altså det er faktisk en rigtig fed effekt, at koret foregriber her og kommer lige på et slag. Så det vil jeg gøre. Ja. Godt, en vigtig ting, det er, at det kor, man laver, at det giver mening, teksten giver mening, og det gør det ikke her. When you hold me tight, ting, though, feel, how, I do, right. Den her sætning giver ikke mening, så korets tekst skal give mening. Det er sådan set nogle fine ting, der er lavet sådan rent stemmemæssigt, som jeg lige umiddelbart kan se det. Vi skal selvfølgelig huske, at syveren i en D altid skal lede til tertsen i den efterfølgende akkord, hvis der er kvintfald, altså venstre om i kvintcirklen. Og her der er det så selvfølgelig et C. Nu er der sat cis herfor, det ved jeg ikke helt hvorfor. Det er et foretegn.
Sådan. Og så skal vi have et E herom. Når vi har en femklang, som vi har i det her tilfælde, så har vi ikke grundtonen med. Når vi har en 9'er-akkord, så har vi altså ikke grundtonen med. Så har vi B9 og 7'eren med, og tertsen og kvinten. 7'eren, hvis man kigger på sin akkord og har skrevet dem pænt op, så kan man jo se 4. tone vil være et C, og så kan man lige skrive parentes rundt om grundtonen, og så bruge de andre akkordtoner. C er 7'eren, og den skal lede ned til tertsen, og det gør den ikke i det her tilfælde. Altså er der stemmeføringsfejl her. Så det skal man altså lige huske. Kan vi se herover, B leder til A herover, det er tertsen en F-maj, så den er god nok. Men altså lige husk på det her. Og så husk på, at teksten skal give mening. Hvis man skulle have lavet en alternativ tekst, så kunne man eventuelt sige I, og så skrive was her, was, og så do på den her, og så komme måske på 2 år på ingen, og så skrive all right, så må jeg her, måske lifte 60-laget, og så vil lead-stemmen komme igen. Her skulle man være med på on til, så man ligesom forsinker teksten her, men kommer med alle de hurtige nodeværdier i den pause, der alligevel ligger her. Det kunne være fint. Så I was, og så giver teksten lige pludselig mening. Så det var et forslag. Godt. Her er en, som meget fornuftigt får brugt de her B-dim-akkorder. Og det er rigtig smart, når man skal lave sit svarkord her. Så er det ofte, at man vil lægge sin akkord en omlægning op, og imellem de 2 omlægninger kan der ligge en dim-akkord. Hvis du ikke helt kan finde ud af det her, så bare drop det lige nu og her. Men ellers, hvis man kan overskue det, så kan det være rigtig smart mellem de her omlægninger at lægge den her dim-akkord. Så godt gået. Her er en, som bruger rigtig meget ugekor, og det vil jeg ikke anbefale at gøre det. Man kan godt gøre det lidt i starten, men ellers så skal man passe på med ikke at lave alt for meget. Man skal sådan forholdsvis hurtigt videre til rytmisk flydekor, eller i hvert fald vise mange af de forskellige teknikker, man kan inden for flydekor. Det kan være det der med at foregribe, eller få stavelserne ud. Her er der et godt eksempel på, at der kommer et eller andet til, og så siger teksten ikke så meget mere till you came. Så her der vil det være godt at kigge på de her ord until, og der kunne man måske komme i stedet for det her, så kunne man sige on till you came, og så kunne man lige komme på by her. Sådan, så og det er det gode, når man strækker ordene lang tid ud over ind under det andet leadstemme her, så er det smart at ende på samme ord. Altså ligesom at strække ordene ud, men ende på det samme ord på by her. Until you came by, så strækker vi bare alt det her ud i virkelig lang tid, og så kunne man gå, og så kommer der et korsvar her til you came by. Og det fungerer rigtig fint. Så brug gerne noget stavelser her, i stedet for bare at synge uge og til. Det vil jeg helt klart foreslå. Godt, i bassen, der vil vi helst ikke have sådan nogle drejetoner her, fordi den her, den er ikke en akkordtone, og vi går op på, tertsen her til D, og så kan det faktisk være rigtig fint at markere, at vi går til mol. Husk nu de løse fortegn, når I har akkorder, der ikke indgår i tonarten, så man skal lige huske den her D. Alternativt kunne man have gået ned på et H, og så lavet den her trinvis bevægelse op. Skal I bare huske at sætte fortegnet her for i stedet for. Hvis man lytter til det her, så kan man også høre, der er et eller andet underligt her. Og når man hører, der er et eller andet underligt, så skal man lige prøve at stoppe op og se, har jeg nu de rigtige fortegn for mine toner i bassen, og er det den rigtige akkord, jeg har lavet i koret. Ja, tak.
Godt. Man skal virkelig passe på, at man ikke ender med at lave et korsvar. Jeg kan godt se, at man har kopieret ideen her. Men man skal virkelig passe på, at man ikke laver et korsvar, der ender over i den nye sangtekst, som leaden har. Så pas på, at I ikke laver sådan noget, så må man lave et andet korsvar, men man skal i hvert fald ikke ende med right her og right lige samtidig med, at leaden siger until. Det vil skabe forvirring, og man vil ikke kunne høre den indsats, som leadstemme laver. Derfor skal I altså have afsluttet jeres korsvar, inden leadstemme begynder at synge noget andet. Det man kan gøre, det er, hvis man synger alright her, at man kan flyde ind over på right till you came, men aldrig sådan to forskellige ord. Det vil være forvirring. Det håber jeg giver mening. Så korsvaret skal altså afsluttes, inden leadstemme begynder på noget nyt. Og gerne lidt tid før.